Klam mig. I dag er det lørdag, når jeg filmer den her. Nok ikke, når jeg poster den. Og jeg har ikke de vilde planer i dag, men jeg tænker faktisk lidt at tage i... Hvorfor er der ikke mere med den her? At tage i Power eller et eller andet sted, hvor man kan købe mobiler. Og så købe den nye iPhone 15. Jeg har egentlig tænkt mig at bestille den, men jeg vil godt lidt prøve at holde plusseren i hånden. Jeg har altid bare haft sådan normal størrelse mobil. Men nu bruger jeg min mobil sådan... Ja, konstant, fordi at jeg ligesom laver TikTok, og ja, jeg sidder på den konstant, og det kunne bare være rart med en lille smule sådan større skærm. Men jeg ved ikke, om jeg sådan kan have den i mine hænder, så det er jeg lige nødt til at prøve. Jeg køber en. Og I forstår slet ikke, hvor ambivalent jeg har det med at skulle købe en ny mobil, fordi jeg har en iPhone 11 Pro. Ej, hvor er jeg bare bleg. Og min 11, den virker perfekt. Altså, det er den bedste iPhone, jeg nogensinde har haft. Batteriet holder stadigvæk. Altså, iPhone er sgu lidt lort. Jeg føler, at ens mobil tit bliver hurtigt fucked, men iPhone 11 har bare holdt fantastisk. Og jeg sværger vinder, altså jeg taber min mobil dagligt, mindst 2 gange om dagen. Og den har aldrig nogensinde smadret. Så den eneste grund til, at jeg godt vil have en ny mobil, er for lidt bedre sådan, kvalitet. Fordi jeg jo netop lever af at lave sociale medier, så det er måske også meget fint at prioritere at have lidt bedre kvalitet. Jeg kan seriøst ikke se noget, fordi jeg har glemt mit spejl, da pigerne og jeg gjorde os klar sammen til Simba-prisen. Så gjorde vi os klar på Natasha og Malenes hotelværelse. Og der havde jeg sådan taget mit lille spejl med, som jeg altid stiller lige hernede under. Så nu har jeg kun mobilen og kigge i, hvor min hud ser fuldstændig perfekt ud, så jeg har ingen idé om, hvad jeg laver. Jeg har taget mit lille bakspejl her, som jeg måske lige... ja. Det er godt med lige et lille reality check, fordi... Ja, jeg ved ikke, om det er fordi, at det er dårlig kvalitet, eller om det er bare fordi, jeg sidder i godt lys. I don't know. Og jeg ved overhovedet ikke, hvor jeg kom fra. Men jeg har i hvert fald besluttet mig for, at jeg køber en ny mobil. Fordi jeg føler, at kvalitet gør meget. Selvom det er lidt nøjeren, fordi at den skulle gå ret nemt i stykker. Så jeg skal 100% købe et rigtig godt cover med. Derudover så er det som om, at jeg er ved at få det lidt bedre, og det er fucking fantastisk, fordi jeg har virkelig haft en, ja, for at sige det mildt ud, en lortemåned. Og jeg har egentlig haft ret svært ved sådan at sætte en finger på, hvad præcis det er, der har været galt. Det er stadig sådan svært for mig helt præcis at sætte en finger på det, men jeg tror, at det nok er et ret stort traume, jeg har oplevet i mit tidligere forhold, og at det tager lidt længere tid at komme over, end jeg lige har troet, og så var der ligesom noget, der også kunne trigge det traume, hvorfor det har fyldt mere end normalt. Det har også bare gjort, at min ADHD har været meget værre end normal, og så har jeg lidt mistanke om, eller jeg er egentlig ret sikker på, at jeg også har en anden diagnose, men jeg har ikke lyst til at være typen, der selvdiagnostiserer og sidder og snakker om det på TikTok. Det kommer jeg til at gøre, når jeg får højst sandsynligt den diagnose, men sorry, jeg ikke lige gør det klar. Jeg har bare ikke lyst til at få en masse hate sådan omkring det. Men ja, det er i hvert fald som om, jeg har været sådan lidt sådan, jeg tror, den er ved at være tom, den her, fordi det løber ud alle andre steder, end hvor det er meningen, det skal. Altså, nej, der er faktisk ikke mere tilbage. Det er virkelig kritisk. Selvom det har vitterligt været mit yndlingsprodukt, så har jeg været så træt af, at den er gået i stykker, så jeg ved ikke engang, om jeg gider at købe et nyt, eller om jeg skal prøve at købe en af Gushes. Okay, det ser lidt patchy ud, hva'? blende. Fuck. Ej. Nej, der er alt for meget. Det ser så patchy ud. Fuck mig. Ej, hvad gør man? Jeg tror, jeg har reddet det sådan nogenlunde. Nu er jeg også nødt til at prøve meget på den anden side. I hvert fald kommer det nok til at svinge rigtig meget, hvordan jeg har det. Men lige nu har jeg nogle sådan forholdsvis gode dage, og det er bare mega dejligt. Og jeg føler ikke... Altså, jeg føler virkelig, at jeg har været sådan... Altså sådan... slukket for, og sådan kommet ind i en mærkeligt depressivt stadie, som ikke føles som mig, men som jo obviously har været mig. Men det var virkelig rart at føle, at jeg sådan kan mærke mig selv lidt mere igen, og sådan oprigtigt kunne sidde og smile, og sådan føle oprigtig glæde, og sådan, ja. Nå, men i goodiebaggen til Simba-prisen, der var der egentlig primært snacks i, og så var der sådan en her Gush blush. Og jeg har aldrig prøvet nogen af deres sådan cremeprodukter, så det er jeg ret spændt på. Jeg lige, at vi kunne teste sammen med det. Jeg tror ikke lige sådan er min farve. Jeg tror lidt mere, at jeg er sådan god til de der sådan fersken, orange-agt. Ikke, ja, ved I hvad jeg mener. This is very pink. Så jeg tænker bare at tage. Det er lidt lyserødt, hva'? Ej, det er faktisk super fint. Ej, hvad synes vi? Jeg føler, at jeg har proppet det sådan lidt for langt her. Jeg synes, at det ligner, at jeg lige har... Jeg er jo nødt til at proppe lige så meget på den anden side, selvom jeg ikke har lyst. Jeg føler, det ligner, at jeg lige har været udenfor i kulden i sådan
et par timer og er på vej ind for at få noget varm kakao. Jeg synes faktisk, den er super fin. Det ser virkelig naturligt ud. Men jeg tror, det klæder mig lidt mere med sådan... Jeg tror, det klæder mig mere med lidt mere nedtonede farver. Jeg har også fået lavet min brow lamination hos Benefit. Og sådan, min første tanke var sådan, fuck, det er mørkt. Og det synes jeg også, det er, når jeg har håret nede. Men når jeg har sleek... Kan den lige lade være med at gøre det der? Når jeg har sleek-hestehale, så synes jeg faktisk, at det er svært at sige, at det ser perfekt ud-agtigt i farven, at det er super fint. Der har smidt låget væk til den her. Altså, jeg har haft den her i et helt år, så det er imponerende, det første nu, det skete. Fordi jeg smider alting væk til alting. Så jeg vil faktisk sige, at det stadigvæk er et win. Jeg har by the way begyndt at poste på min Instagram på stories. Min Instagram er jo ret international, fordi jeg har gjort det på engelsk de sidste, virkelig mange år. Men jeg er fucking træt af at lave engelsk content. Og bare gerne lave dansk, så nu er jeg begyndt at poste på dansk på min stories. Jeg synes, det er mega hyggeligt at være begyndt at poste på stories igen, så hvis nogen af jer har lyst til at følge med, så hedder det samme som herinde, bare med et end mindre. Det kunne være hyggeligt to see you in there. Der poster jeg bare sådan random ting fra min dag. Andre end mig, der ikke vidste, at der var låg på den her, og så en børste. Det fandt jeg ud af, fordi jeg så en TikTok-video. Jeg følte mig simpelthen så dum. Men det er super rart viden, fordi det gør det meget nemmere, for det der hvide var godt nok svært at handle med kun at bruge den her indeni. Nu går jeg også så meget i saunagus, sådan flere gange ugenligt, og lige nu har jeg kun én, altså jeg har rigtig mange badedragter, men jeg har kun én badedragt, jeg sådan føler mig comfortable i. Så jeg gad godt at købe endnu sådan en sportsbadedragt, som bare sidder sygt godt, så jeg ikke behøver at vaske badetøj hele tiden. How am I so cute? How are you so cute? Vi er så fucking fantastiske, seriøst. Og så bruger vi så meget tid på at snakke os selv ned og være onde mod os selv, når vi kunne være vores egen bedste ven. Jeg vil ikke kalde os dumme, fordi det fortjener vi ikke. Men det skulle lidt fjollet, at vi bruger så meget tid på at snakke os selv ned, når vi kunne bruge den samme tid på at snakke os selv. Vi ser ud, som vi gør. Der skulle ikke så meget at gøre, venner. Jo før vi bare accepterer det, og jo før vi tager at være os selv og vise verden hele os, det sooner bliver livet bare 100 gange sjovere at leve. Og vi fortjener at leve et sjovt, fedt liv. Det gør vi altså. Jeg håber, du husker dig selv på, at du er mega pisse dejlig, netop som du er. Altså, jeg gider egentlig ikke engang have makeup på. Jeg gør det kun, så jeg kan sidde og snakke med jer sådan her, fordi det synes jeg er det hyggeligste. Så skal vi bare lige have lidt smør på. Jeg har seriøst så mange smykker og øreringe, men det her er og bliver min favoritkombo. Jeg synes, det er så flot. En lille julegave-ønske i det her. Så vi kan matche og blive mindet om, at alle sider af os selv er fucking dejlige og fantastiske. De er. Jeg lader være med at snakke mere, fordi jeg kunne snakke vitterligt sådan flere timer. Det kan være, at jeg burde gå live. Det har jeg aldrig gjort. Jeg tør ikke. Men umiddelbart virker det jo til, at jeg godt bare kan sidde og snakke, så må ikke, at det kunne gå. Hvis jeg skal prøve at gå live, så må jeg lige sige det. Og hvis der ikke er nogen, der skriver det, så tager jeg det som en... Ja, det behøver ikke at være en ting. Ja,